Velkommen til en demo af Business Central. Vi starter her på forsiden, som den vil se ud, når du logger på første gang. Det kalder vi også for et rollecenter. Når man arbejder i Business Central, så arbejder man både med roller og med rettigheder. Rettigheder handler om, hvad du rent faktisk har adgang til. Det kan være, at man har nogle rettigheder, der begrænser ens adgang til finans. Og rollen handler om det visuelle udtryk her på forsiden, så du får nem adgang til de ting, du skal bruge, alt efter hvad du arbejder med. I dag der står vi som virksomhedsleder, så vi har adgang til en bred palette af ting. Når du er i Business Central, så kan du have flere faner åbne, fordi det ligger i en browser. Du kan arbejde på en computer, på en tablet eller på en smartphone. I toppen her, der har jeg vores hovedmenu, finans, likviditet, salg og køb. Man kan i Business Central også arbejde med anlæg, man kan arbejde med projekter, og man har mulighed for at gå i det, der hedder AppSource eller Marketplace, og finde en lang række apps, man kan tilkøbe til sin Business Central, alt efter hvad man har behov for. I den næste vandrette menulinje her, der har jeg det, der hedder bogmærker, og den styrer vi fuldstændig selv. Vi kan tilføje og fjerne lige så meget vi vil. Det gør vi ved for eksempel her på varelisten at sige, at den skal jeg ikke bruge, så fjerner jeg mit bogmærke herover til højre. Når jeg så går tilbage, så er min vare væk. Og hvis jeg fortryder, så kan jeg gå ind på min vareliste igen, tilføje bogmærket, gå ud på forsiden, og så har jeg min vare tilbage. Jeg har mine handlinger her, og der er en lang række hurtige adgange. Hvis jeg skal oprette en salgsorder for eksempel, så er den kun et klik væk. Jeg får hernede under aktiviteter et overblik. Det er omsætning i denne måned, og det er et forfaldet salgsfakturabeløb for eksempel. Når du klikker på beløbet, så får du omgående en liste over, hvad dækker beløbet over, hvad er det for nogle fakturer, der indgår. Det samme gælder hernede på de grønne tiles eller fliser, om du vil. De giver dig hurtigt et overblik, for eksempel over dit igangværende salg. Jeg har 4 tilbud, jeg har 9 salgsorder, jeg har 4 fakturer. Jeg vil gerne se min salgsorder, jeg klikker blot på flisen, og så får jeg med det samme en liste op. Hvad er det for nogle salgsorder, jeg har i gang? Hvis du for eksempel går ind på en debitor, så har du også mulighed for her at tilpasse. Det kan være, at du siger, jamen et ansvarscenter, det bruger jeg slet ikke, så jeg har ikke brug for det her felt. Så kan du med det samme tilpasse og sige skjul, og feltet er væk, og sådan kan du tilpasse din visning. Du vil til hver en tid kunne trække feltet ind igen, hvis du på et senere tidspunkt siger, at det ansvarscenter, det skal jeg alligevel bruge, så trækker du det bare ind igen. Og sådan får du tilpasset. Går du ind på din debitor her, har du også mulighed for at bruge filter. Et filter kan bruges til mange ting. Her der kan vi for eksempel gå ind og sige, at vi vil gerne se forfaldne beløb. Det skal være på alle dem, der har forfaldne beløb, der er større end 10.000 kroner. Så har jeg nu 2 stykker på min liste. Jeg vil også kunne filtrere videre og sige, jeg skal lige sikre mig, at alle dem, jeg har på min liste, det kunne være, at du havde en liste, der var lidt længere end min, de skal være bosat i Danmark. Så vil den tilpasse listen. Hvis jeg nu havde sagt, at de skal være bosat i Estland, så vil min liste blive tom, for dem har jeg ikke nogen af. Og sådan kan du arbejde med filter, og det kan du på debitor, på kreditor, på varer osv. Du har også mulighed for inden fra din debitor at arbejde med Excel. Du kan åbne din liste i Excel og arbejde videre med den. Du kan også redigere i Excel, og så kan du sende data tilbage, så det bliver opdateret i Business Central. Du kan også dele et link direkte med en kollega, hvis I arbejder i Microsoft Teams. Så er du fri for at lave en lang beskrivelse til din kollega om, hvor du er henne i BC. Du kan bare sende linket, og så er din kollega med et enkelt klik samme sted. Det var en kort introduktion til, hvordan man tilpasser i Business Central, så du kan få et indtryk af, hvor fleksibelt det er, og hvor nemt det er at få passet til den enkelte gruppe af medarbejdere, eller helt ned til den enkelte medarbejder. Salg i Business Central. Når du arbejder med salg, har du et menupunkt i toppen her, der hedder salg.
og herunder har du en række punkter, hvor du med et enkelt klik kan komme direkte ind til relevante handlinger, der vedrører dit salg. Jeg vil for eksempel nu gå ind på min debitorer. Det er et enkelt klik, så er jeg på min debitorliste. Jeg kan søge på min debitorliste ved at bruge en søgelup her, og der kan jeg søge på navn eller nummer. Jeg kan også bruge et filter til min liste, hvis jeg vil have den kortet op og filtrere på forskellige kriterier. Det kunne være, at jeg gerne vil se de debitorer, der har et forfaldent beløb, der er større end 10.000 kroner. Så vil jeg lynhurtigt kunne korte min liste op til, at det vedrører 2 debitorer. Ved at klikke på debitornummeret kommer jeg ind på debitorkortet, og her har jeg samlet al information omkring min debitor. Jeg har en fane her, der hedder generelt, hvor jeg har de mest generelle ting omkring min debitor. Det er selvfølgelig en saldo, et forfaldent beløb, salg år til dato osv. Jeg har fanen adresse og kontakt med ren stamdata, adresse, postnummer osv. Jeg har fanen fakturering. Det her har mulighed for at sætte min debitor op til at faktureres ind på en anden debitor. Det kunne være en debitor, der skal faktureres via EAN. Det sætter jeg også op her. Det her styrer min bogføringsopsætning. Det vil sige, det er min opsætning her, der bestemmer, hvor i finansen min økonomi skal lande, når jeg handler med den her debitor. Det her jeg håndterer priser og rabatter, hvis der er særlige prisgrupper eller rabatgrupper, som er gældende for denne debitor. Under fanen betalinger har jeg selvfølgelig mine betalingsbetingelser, men jeg kan også angive en udligningsmetode. Jeg kan angive, hvis debitoren er på forudbetaling, og der er flere kriterier, man kan styre her. Under levering har jeg mine leveringsadresser, og her har jeg en integration op imod en fragtløsning, så er det også her, jeg opsætter speditører osv. Arbejder du med intrastat, skal det også sættes op på debitoren, og den nederste fane jeg har er statistik, og her får jeg et samlet overblik over økonomien på min debitor. Jeg har i toppen af mit debitorkort en vandret menulinje, og den giver adgang til en lang række handlinger, der vedrører debitoren på den ene eller den anden måde. Hvis jeg for eksempel tilgår nyt dokument, så kan jeg herfra gå ind og oprette en salgsordre. Går jeg ind under priser og rabatter, kan jeg for eksempel gå ind på min salgsprisliste. Går jeg ind under kunde, kan jeg gå ind og se alle de poster, der ligger på min debitor. Går jeg ind under rapport, kan jeg gå ind og danne et kontoudtog. Og der er en lang række handlinger yderligere, der vedrører min debitor. Derudover så har jeg ude i højre side det vi kalder en faktaboks. Jeg kan åbne og lukke eller skjule og vise min faktaboks på det lille i. Her er der en samlet række informationer omkring de aktiviteter, jeg har med min debitor. Jeg har mine tiles, som man kalder det i BC-sprog, der angiver for eksempel her igangværende tilbud 1 styk, igangværende salgsordre 7 styk. En tile er klikbar, det vil sige, hvis jeg gerne vil se det ene salgstilbud, den fortæller mig, jeg har til min debitor, klikker jeg en enkelt gang, og så er jeg på min liste over salgstilbud, og den er filtreret ud, så den viser lige præcis det ene, der er til den debitor, jeg kommer fra. Jeg går tilbage, og sådan kan jeg se mine aktiviteter her, og jeg har også noget debitorstatistik, hvor jeg har mulighed for igen, hvis jeg vil se saldoen, så kan jeg klikke direkte på summen, og så får jeg en liste over, hvad det omfatter. Jeg går nu tilbage på det, vi kalder rollecentret eller forsiden. For når vi arbejder med salg, tager rigtig meget udgangspunkt i salgsmenuen, som vi lige har været omkring. Men du har også mulighed for at danne direkte handlinger, så du bare ved et enkelt klik for eksempel kan gå ind og danne en salgsordre. Og det er sådan, du kan arbejde med salg i Business Central. Indkøb i Business Central. Når du arbejder med indkøb i Business Central, kan du starte i topmenuen under indkøb, og her får du ved et enkelt klik adgang til en række handlinger, der alle sammen vedrører din køb. Jeg vil for eksempel gerne ind på min kreditorer. Jeg klikker,
og med det samme er jeg på min totale kreditorliste. Når jeg skal finde en kreditor, kan jeg bruge min søgelup, og kan jeg bare noget af navnet på min kreditor, kan jeg begynde at skrive det, og så vil den filtrere eller sortere min liste. Jeg kan også bruge mit filter herover til venstre. Hvis jeg nu kun ville kigge på kreditorer, som havde bosted i Danmark, så vil jeg med det samme kunne korte min liste op, så det kun er dem, jeg har synlige på min skærm. Jeg går ind på min kreditor ved at klikke på kreditornummeret, og jeg er nu på mit kreditorkort. På kreditorkortet har jeg samlet al min information omkring min kreditor. Det er generelle stamdata selvfølgelig. Der er også noget økonomi. Jeg vil kunne se en saldo, en forfalden saldo for eksempel. Det er her, jeg opsætter mine bogføringsoplysninger. Det vil sige, det er her, at jeg styrer, hvordan min samhandel med den her kreditor skal lande i min finans. Det er her, jeg opsætter for eksempel en valutakode. Under betalinger har jeg selvfølgelig mine betalingsbetingelser. Det er også her, jeg sætter min betalingsformskode. Under modtagelse, hvis du arbejder med lokationer, har du også mulighed for at angive det her, hvis du altid skal modtage til samme lokation fra den her kreditor. Arbejder du med Intrastat, er din opsætning på den her kreditor også her på kreditorkortet. I toppen af mit kreditorkort har jeg en vandret menu, der giver mig adgang til en lang række handlinger vedrørende min kreditor. Det kan være, at jeg skal ind og udfylde nogle kontakter. Hvis jeg kører med godkendelse, så er det her, jeg kan anmode om godkendelse. Jeg kan gå ind under nyt dokument, og så kan jeg for eksempel danne en købsorder direkte fra min kreditor. Jeg kan under kreditor tilgå mine poster. Hvis jeg klikker på poster her, så vil jeg kunne se alle de poster, der vedrører lige præcis denne kreditor. Jeg har adgang til priser og rabatter. Under rapporter kan jeg for eksempel gå ind og se en saldo til dato, hvis det er det, jeg har brug for. Og sådan ligger der en lang række yderligere handlinger i de næste menuer her. Over i højre side, der har jeg en faktaboks. Faktaboksen giver mig et overblik over de aktiviteter, jeg har i gang med min kreditor. Det vil sige, de her tiles angiver, har jeg et tilbud i gang. Den siger 0, så det har jeg ikke. Den siger til gengæld, at jeg har en faktura. Jeg har 2 bogførte modtagelser. Jeg har 4 bogførte fakturer osv. Når man er i Business Central, og man har de her grønne tiles, så er de altid klikbare. Så hvis du ønsker at se de her 4 bogførte fakturer, så klikker du på din tile, og med det samme får du en liste op med de 4 aktuelle fakturer til min kreditor. Jeg har længere nede min kreditorstatistik, som kan give mig et hurtigt overblik over min samhandel med min kreditor. Hvis jeg går tilbage på min forside, eller mit rollecenter, som det også hedder, så har jeg også andre muligheder i forhold til køb. Under handlinger har jeg for eksempel her nogle hurtige handlinger, hvor jeg med det samme kan gå ind og sige købsorder. Klikker jeg på den, så vil du, som du kan se i teksten her, oprette en ny købsorder bare med et enkelt klik. Jeg kan også scrolle lidt ned, og jeg har et afsnit her på mit aktivitetsområde, hvor der står igangværende køb. Og her vil jeg kunne se, at jeg har 14 købsorder. De er jo ikke kreditorspecifikke, men det er 14 igangværende købsorder til alle mine kreditorer. Klikker jeg igen på tilen her, vil jeg kunne gå ind og se præcis, hvad det er for nogen, der er i gang. Og det er sådan, du kan arbejde med indkøb i Business Central. Varer i Business Central. Jeg går ind på min vareliste og ser en komplet liste over mine varer. Hvis du gerne vil søge, så bruger du den lille søgelup her, og du kan søge på hele eller dele af et varenummer eller en beskrivelse. Skriver jeg for eksempel stel, så kan jeg se, at jeg har kun 2 varer, hvor det indgår i beskrivelsen. Når jeg sletter min søgning, så har jeg igen den komplette liste. Jeg kan også over til venstre bruge et filter.
Det kan være, at jeg vil sortere på type, og jeg vil kun se de varer, jeg har oprettet som tjenester. Med det samme er min liste kortet op til en enkelt vare af typen tjeneste. Når jeg fjerner mit filter igen, så er jeg tilbage på min komplette liste. Hvis jeg klikker på varenummeret, kommer jeg ind på mit varekort, og det er her, jeg har samlet al information omkring min vare. Det er selvfølgelig stamdata, min beskrivelse, hvad er det for en type, og det er en basisenhed osv. Det er også her i fanen lager, hvor jeg har overblik over min beholdning på lageret. Hvor mange har jeg nu? Hvad har jeg på vej ind på mit lager, og hvad er på vej ud fra mit lager? I fanen omkostninger og bogføringer, der har jeg et helt afsnit omkring min kostpris, og hvor det er angivet, hvordan den bliver beregnet. Jeg har også mine bogføringsoplysninger. Bogføringsoplysningerne er dem, der styrer, når jeg handler med den her vare, hvor det økonomisk lander i min finans. Under salg har jeg min enhedspris. Det er også muligt i Business Central at arbejde med salgsprislister, hvis du har brug for et mere avanceret setup omkring priser, hvor du både kan kombinere specialpriser og rabatter osv. Under genbestilling og planlægning, det er her du sætter op, hvordan du vil genbestille din vare. Det er en opsætning af, hvor hyppigt vil du vil bestille, hvad skal udløse bestillingen, hvor mange vil du bestille hjem. Det kan være, at du har et maks, du vil have på dit lager, eller et minimum, du har på dit lager. Alle de kriterier sætter vi op under planlægning. Kører du med varesporing, sætter du også det op på din vare. Det kan være enten serienummer eller lotnummer. Arbejder du med avanceret lager, så har vi det, der hedder lagersted, der er påkrævet med noget opsætning. Arbejder du med bæredygtighed, har du også opsætningen her. I den vandrette menu i toppen, der har jeg en lang række muligheder for at se flere informationer omkring min vare, og jeg kan tildele den flere informationer. Hvis jeg for eksempel går under menupunktet relateret og ind i min oversigt, så kan jeg se mine vareposter, værdiposter, lagerposter osv., så jeg hele tiden kan holde mig orienteret om, hvad der sker med min vare på mit lager. Jeg har også mulighed for at opsætte for eksempel attributter. Attributter er en måde at tildele ekstra data til din vare. Det kan være en farve, det kan være en størrelse, det kan være et materiale for eksempel. Du kan tildele varianter. Det kan være, at du vil arbejde med varereferencer, at du har brug for at angive en stregkode eller et specielt leverandørvarenummer. Arbejder du med enheder, så er det også her, du sætter det op. Det kan være, at du køber din vare hjem i kilo, men sælger den i styk. Alt det tager udgangspunkt i dine enheder. Du kan også lave tekster. Du kan lave udvidede tekster. Du kan også lave oversættelser, hvis du nu handler med udlandet og ikke synes, at en cykel skal hedde cykel på dine dokumenter, når du sælger den til et engelsktalende land. Så kan du lave dine oversættelser og indsætte dem her. Herovre i højre side, der har jeg min faktaboks. Du har mulighed for at indsætte et billede af dit produkt. Hvis du for eksempel arbejder med en tasklet håndscanner på dit lager, så kan du sende billedet med ud på scanneren, så dit personale kan se, hvad det er for en vare, de skal plukke. Du kan også i Business Central danne marketingtekster. Det gør man via kunstig intelligens. Så når du opsætter dine attributter, de her berigende data, som vi talte om før, så vil det være udgangspunktet for, at der bliver dannet en marketingtekst, der beskriver din vare. Du kan selvfølgelig selv gå ind og redigere og tilpasse. Men det kan være et godt redskab, hvis du har tilknyttet en webshop, så kan du sende teksten direkte med i din webshop. Inden for varekortet er også her, hvor du for eksempel kan regulere dit varelager. Det er også her, hvor du under handlinger har adgang til en vareklade. Varekladen er her, hvor du også laver op- og nedreguleringer. Du har også adgang til din vareomposteringsklade. Arbejder du med lokationer og placeringer og skal flytte en vare fra en lokation til en anden eller fra en placering til den anden, så er det vareomposteringskladen, du skal have fat i. Du vil også fra varekortet kunne tage stilling til at kopiere varen og oprette en ny.
Du vil kunne lave skabeloner, hvis du opretter mange varer, der har en stor del ens data, så vil du kunne tage udgangspunkt i en skabelon, så du ikke skal udfylde så mange ting, når du danner en ny vare. Og det er sådan, du arbejder med varer i Business Central.